Hej og velkommen til endnu et afsnit af Superkids Reagerer. I dag så skal vi se på dengang, hvor vi rent faktisk måtte komme på sommerferie. Det er filmet til en vlog, så lad os se det. Hej vloggen. Lige nu er jeg i Frankrig, hvor jeg skal være en uge, og derefter skal jeg i sommerhus. Så velkommen til min sommerferie. Her i Frankrig har mine forældre lejet et hus i en gammel by med vores helt egen pool, så den vil jeg hoppe i nu. Ej, der var så lavt der, jeg var ved at ramme med hovedet. Nej, det der gider jeg ikke se. Men noget, der er endnu sjovere, er kompetence, som vi også kan lave. Som for eksempel det her. Flot Sebastian, flot Sebastian, flot Sebastian. Du er så sej. Så sad jeg der i 20 sekunder. Og så falder vi sammen, tror jeg. Nej, det gjorde jeg sgu ikke. Det var bare et forslag. Og efter man har lavet styrke og kompetence, så tager man en is. Godt. lige nu er vi på vej ned til en restaurant, hvor vi skal have vores sidste frokost, inden vi skal køre i 20 timer for at komme op i vores sommerhus. Så det bliver fedt. Er det Magnus og Sara Sofie? Det er Gardasøen. Og lige nu er vi i Italien ved Gardasøen. Og vi er på ferie sammen. Hun sagde, hun hoppede på en fisk der. Har I nogensinde prøvet det der? Nej. Jeg har prøvet det 2 gange, tror jeg. Altså, det er en skiferie. Nu når vi op til Monte Balcus, og det er mega pænt heroppe. Det er lidt koldt. Hvem er hende der? Den lille søster. Åh, det gad jeg godt at prøve det der. Og der er rigtig varmt, så den smelter rigtig hurtigt. Så lander han bare oveni. Jeg har også blivet fans. Tak til Gardasøen. What, er Magnus ikke blevet meget større? Jo, meget. Lige i den her uge, der har vi været i sommerhus, og nu skal vi på en lille rejse ud til Æbelø, hedder det. Oscar pumper. Når man skal til Æbelø, så er det lavet sådan, at man skal gå over vand. Er det fordi, der er lavvand? Så er vi klædt om, og så er vi klar til at komme videre. Nu venter der en god 4 km her på land. Vi sidder lige for en pause. Bendik er træt. Ja. Vi skulle lige vente på de gamle, det er lidt langsomt, så får vi en snackpause. Vi har været på Æbelø før, og der har der faktisk har man kunne gå hele vejen over. Men nu er der kommet så meget vand, at man simpelthen skal ud i vandet igen for at kunne komme over på Æbelø. Yes. Så vi har besluttet, at vi skal ikke ud på, vi behøver ikke ud på Æbelø. Det gad vi ikke. Og så sidder vi altså. Havde de ikke en båd eller hvad? Ja, det tænker jeg også. Pumpede de bare båden op? Ej, det ligner. Jeg tror, de havde deres ting derinde. Der er vind. Vi har haft hund med på turen her igennem vand. Nu er det blevet lidt højvand her efter, og vi er på vej tilbage. Så han har lige fået lidt hjælp. Nå. Vi har båret hund tilbage. Ja. Så er vi kommet tilbage til sommerhuset, og så tror jeg bare, vi skal slappe lidt af og nyde det gode vejr. Tak fordi I så med, hvad vi har lavet her i sommerferien og vores lille tur til Æbelø. Håber I selv, I får en god sommerferie. Okay, hvem tror I det er, Emma? Det er jeg gætter på Sara. Ja, det gør jeg. Jeg er Sara, og lige nu er jeg på ferie i Italien, i Venedig. Og lige nu er vi ude at sejle i sådan en gondolbåd. Der er egentlig ret flot der. Jeg har været der en gang, der var jeg helt lille. Og jeg synes, det var synd, at man ikke betalte penge til alle, der stod på gaden. Lige nu har vi sådan lavet sådan en båd her, hvor vi har fået en rutsjebane her. Så den prøver vi lige. Det kan jeg godt prøve. Også mig. Hej, jeg er i sommerhus med min familie på Sjællands Odde, og nu skal vi til at spille kongespil. Ej, det er ikke god tid. Nej, det er ikke godt det der. Karoline, hvor er pæne. Status, jeg vil tabe. Det kan vi godt se. Ej. Okay. Nå, jeg troede, det var kongen, hun sigtede efter. Det troede jeg faktisk også.
Okay, jeg tabte. Men det var alt for mig. Håber, I har en god ferie. Hej hej! Emma, det er Emma. Gætter jeg på. Jeg gætter også på. Hvor gammelt blev du? Sov du rent faktisk? Hej og velkommen. Jeg tror, at lige nu er jeg på Mallorca med familie og nogle af vores venner. Er det så pildt at se en selv? Jamen, jeg er også glad for, at mit er sprunger. Nu skal vi tage morgenmad, og så bagefter så skal vi i poolen. Åh, det ser godt ud. Pancake. Hvor var det, I var henne? Mallorca. Nu skal vi sådan hen til sådan en strand, hvor der er sådan nogle huler og sådan nogle klipper, man kan hoppe fra. Nu er vi kommet derhen, og det er så virkelig flot. Men der er også virkelig mange mennesker her. Wow. Åh, det er flot. Åh, det ser lækkert ud. Ja. Det er bare der helt mange klart. Ja. Nu skal vi til at hoppe ned fra klippen. Den er ikke så høj, men jeg glæder mig stadig. Det var bare en lille en. Okay. Ja. Ej, vandet er flot. Jeg tænkte, at vi stod den der. Ja, så jeg synes, det var så høj. Den er 8 meter høj. Okay. Jeg gættede på. Jeg tror faktisk, den var 9 meter. Vildt. Men jeg er ikke sikker. Jeg var meget nervøs der. Hvor lang tid stod du der? Lang tid. What the hell, det er så fedt ud. Det gør lidt ondt, når man lander. Tak fordi I så med min sommerferie. Nå, ej. Det er de der fisk. Åh, det er sjovt, det der. Kilder det ikke lige meget? Jo, det er sådan, det bider lidt agtigt. Hvem er det? Det er Kaja. Det er Kaja. Hej, jeg hedder Kaja Sofie. Lige nu er jeg tværstede på camping med min familie. Og en stor is. Det er at være på for en masse dejlig is. Nå, der er eneste dag. Det er så også lækkert. Plads. Ej. Det er Sara og Sofie. Det er Sara og Sofie. Ja. Tak fordi I så med på min sommerferie. Vi ses. Er hun ikke også blevet meget større? Hun er blevet større end os. Det ved jeg ikke. Hvor er det? Oh no. Er der noget koldt der? Eller er det ligesom den? Det kommer an på. Det der, det er ret koldt. Det ligner det. Det er mega koldt! Jeg kan bare høre hende. Åh, det er så koldt ud. Og der blæser også. Det synes, det var koldt. Ja. Åh, det er koldt! Nu skal vi snart ud på fjern. Det er Storksnuten. Jeg troede, det der var hund. Nå. Du spiser hunden, Mik. Ja, nu er vi klar til at bestige hunden. Tag med hund. Vi skal hele vejen op toppen. Ja. Nu skal jeg have den til en pause. Ja, var det i Norge, eller hvad? Åh, jeg vil fedt. Det er sjovt, at man lægger bare bygge stil. Det kunne være sjovt bare at vælge det der ned. Det tror jeg, jeg ville have gjort. Så har vi lige fundet en bæk, og vindtjern er fantastisk, så jeg fylder lige lidt vand op til ham. Hvad hedder det? Vinci. Vinci. Nu skal vi hjem ned igen. Det var så alt for min sommerferie her i Norge. Tusind tak fordi I så med, og rigtig god sommerferie. Hej! Hej, lige nu er jeg på en færge på vej til Tau i Thailand, hvor I skal bade og snorke, og jeg håber, jeg ser en skildpadde. Hej. Lige nu er jeg ankommet til hotellet på Tau. Men inden jeg vil vise jer, hvad vi skal lave her, vil jeg lige vise et klip fra Kaosok, som er en regnskov. Åh, det gad jeg godt prøve. Det er også mig. Så står en lille pige og kæmpe elefanter. Nu skal vi ned og snorkle. Har I nogensinde prøvet at snorkle? Ja. Yeah. Cool, hvis man er sådan en snorkle, men ellers ikke rigtigt.
Åh. Oh. Wow, det er flot. Jeg prøver bare at spise den. Vi spiller også chats rigtig meget, og det er sjovt, når jeg vinder. Så tager jeg dem sikkert. Se, jeg sagde, du fik. Ej. Nu skal jeg i pool, fordi jeg har mega varmt. Hvor er det lige udsigt til havet? Jeg tror, jeg prøver at hoppe ned derfra. Og hvor var det? Hvilket land var det der? Thailand. Det var alt, hvad jeg havde for min sommerferie. Jeg håber, du har haft en lige så god sommerferie som mig. Åh oh, nej. Det var det værste. Klokken den er 5:30 om morgenen, og jeg skal til Mallorca. Så følg med. Følg med. Jeg har også lige vundet. Mig og min lillebror her. Ej. Vi sidder i flyveren og er klar til at flyve. Jeg gider ikke at være med, kunne man se. Okay. Er Birk blevet højere end dig? Nej. Okay. Nej. Lige om lidt, så skal jeg deroppe og prøve det der bungee jump. Det var faktisk... det var ikke engang sjovt. Var det ikke? Nej, sådan, det var elendigt. Nå, okay. Var det sjovt? Nej, men... Altså, man fik det dårligt. Altså, sådan normalt synes jeg, det er mega sjovt. Ja, og mig. Jeg har også prøvet det andre steder, men det der, det var sjovt. Ej, jeg får, så, jeg får mega elendigt. Tit bagbladet, fordi jeg gør det så tit, når jeg er et sted, hvor jeg skal. Yeah. Okay, jeg blærer så lige til konstant skridt. Min far, han tvang mig til at gøre det der. Men jeg kunne ikke se, hvad der var sjovt ved det. Når du tog armbånding, jeg troede, du ikke kunne finde ud af at komme ned. Det tænkte jeg også lige. Det gik ikke rigtigt. Og så det der. Wow, du kommer højt op, bitch. Nå, okay. Glem det. Så er vi taget ud på en lille aftentur herude på Mallorca, og vi sidder på en ret stor klippe, som man kan se, og det er rigtig smukt herude på Mallorca. Det var faktisk herude. Virkelig flot. Man kan bare, det er helt mørkt, man kan jo lige ikke se noget. Hej vlog, nu er jeg tilbage igen i Danmark efter 20 timers køretur, og lige nu er jeg et sommerhus med mega god udsigt ud over Vesterhavet. Vesterhavet. Og klokken er 9, så vandet er rigtig koldt. Kan jeg sidste vandet i taber? Det skal bare først være. Ja. Nej, det er ikke sandt. Du når lige at føle et ordentligt, komme lidt foran, og så råbte. Det gælder at spørge mig, hvad. Ja. Det var ikke særlig koldt, faktisk. Det var dejligt. Jeg skulle ikke snyde. Det var mega dejligt. Tusind tak, fordi I så med på vores sommerferie. Og husk at like, subscribe og tryk på klokken, hvis I vil se vores helt nye videoer her på Flying Super Kids hver uge. Fortsæt god sommerferie! Husk at sige med, hvis I vil se. Det er godt, det er godt på hele tiden der. Ja. Det var det. Ja. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe. Vi ses! Hej, hej. Ja. Jeg troede, det var, vi ses. Beach. Kan du huske det der 3, 2? Nå jo. Lad os lige få den på banen igen. Den her gode venner. Okay, altså, Emma, prøv at følge med. Vi vil gerne have, at jer derude, I gør det med os. Okay, så og vi tæller ned for 3. I ved ikke, hvad I skal gøre. Bare gør det. Get. 3, 2, 1, smil. Ja, I forstår det nok ikke. Det er en intern joke. Ja, vi ses. Hej. Vi har det sjovt med det. Så. Hyg jer. Hej.